Men burde vi så ikke bruge vores kræfter på at påvirke de lande, som netop udleder stor CO2? Bestemt, og men faktisk er sjovt, den bedste måde at gøre det her på, det er rent faktisk ved at vise et godt eksempel og vise, at vi rent faktisk kan løse det her. Det vil jeg prøve hjemme, det er netop at gå forward med at bygge vindmølleparker og investere i ny teknologi. Og den vej igennem har vi vist, at vi kan skabe helt ny vækst. Altså i dag ligger, har vi et dansk eksportmarked på 30 milliarder. Og det er jo skabt, fordi man har satset på vedvarende energi. Og det viser jo bare over for USA og for andre, at hvis du satser på det her, så tjener du rent faktisk penge på det. Men når du siger, at Danmark skal gå forrest, hvem skal det så være? Jamen der er der jo ingen tvivl om, at der er den diskussion ligger af, at vi som enkelte personer skal gøre noget. Selvfølgelig skal vi også det. Men jeg mener også, at den offentlige sektor og staten bliver så gå foran. Det gør de ved at indrette samfundet, så det passer, ændre på grønne afgifter, ændre på bilafgifter osv. Men så handler det også om, at den offentlige sektor skal gå forrest i forhold til at indrette systemet til at medinddrage borgerne mere. Så det ikke bare handler om de tænder, der slukker lyset, men handler om, at de kan komme med de gode idéer.